Er I klar? 3, 2, 1. I gamle dage, der havde man en telefoncentral, og så ringede man ind til centralen, og så sagde den dame, og så råbte hun, Gorup! Jamen, vi har været en del af Kunst ud til folket forløb, der hedder Fælles Fortællinger. Og dagen i dag er gået med, at eleverne har været ude sammen med Søren, og har digtet historier på en anderledes måde, end de er vant til at digte. Hvad så de der tagsten? Hvad kunne det ligne, hvis nu man kigger på de der tagsten? Ja. Så er det en rutsjebane, så man kan gå ned på vippen, så man kan gå ud i busken. Nå! Selvfølgelig! Der er en rutsjebane. Altså tagstenen er rutsjebane. Ja. Altså jeg ser det i forhold til dansk, altså rigtig meget det der med, at hvis man kigger på, at de skal selv kunne fremstille, også multimodalt et eller andet sted, altså de skal selv bruge billeder, de skal selv bruge lyd, de skal selv bruge fantasi, altså der er mange ting der, man kan gå ind og dække det ind under. Deroppe ved murværket, ikke? Der er der sådan en humpel, bum, og så ryger man bare ned i vippen, og så ryger man ud i vippen, og så ryger man lige ned i hækken. Men det er ikke bare en hæk. Hvad ligner den hæk? Candyfloss. Men hvad hvis nu der sker noget i den Candyfloss? Når man rører igennem Candyfloss, og man så lander, så kan der være en flod dernede. En flod? Ja. Ja, og hvad så? Så kan der ligge en krokodille dernede. Vi har lært at digte historier bare for ting, vi ser, og så lærer man til noget andet og lave historier om det. Ja, krokodil. Ja, og hvad hedder krokodil? Den farlige krokodil, som helst vil have menneskekød med Candyfloss-smag. Hvad hedder krokodilen? Ja. Marianne. Jeg hedder nemlig Marianne. Krokodil Marianne. Du lyder ligesom en rigtig mand. Jeg hedder Marianne. Hvad for et navn tænkte du på? Marianne Jørgensen. Ja, jeg er den farlige krokodil. Marianne Jørgensen. Jamen ja, det er da vigtigt at kunne arbejde med den frie fantasi, og det skal vi jo også kunne, når vi arbejder. Nu er jeg selv dansklærer, og når vi spørger dem ind til deres fantasi, så kan de jo faktisk ikke ret meget. Altså, de ved ikke rigtigt, hvad det handler om. Så jeg tror, det er en rigtig god øvelse, det her. Hvem er det, der skal rushe ned ad den rutsjebane? Hvem kan være i den rutsjebane? Babyer. Nå ja, babyer. Så det er babyer, der skal rushe ned. Men hvor bliver de der foster født henne her i hvordan kommer de derop? Hvordan virker det her? Ja. Hopper ud fra et fly. Hopper de ud fra et fly? Jeg kan for eksempel gå ud og lave historier om luft, jorden, gamle dage, alt muligt. Næsten alt kan man lave historier om, jo. Der er plads til dem alle sammen her. Der er plads til alles fantasier. Også de fantasier, som måske ikke er så velkomne, når vi sidder nede i klassen. Hvorfor er det, at de skal dø? Fordi hele pointen med at sende dem ud på rutsjebanen er jo, at de dør. Fordi mødrene skal ikke have et barn, fordi de er syge. Så det er sådan en pakkeløsning til syge mødre, hvor man starter med at sige til dem: Du er sådan en syg mor. Det har vi det rigtig skidt med for dit vedkommende. Men vi har sådan en dejlig pakkeløsning til dig. Du kan komme på den her rejse, hvor dit foster starter med en god oplevelse i livet, som gør, at det ikke bliver sygt ligesom dig. Men det gør du bare overhovedet ikke. Og dit barn, det bliver spist af krokodillen, Marianne Jørgensen. De bliver levende i deres fortællinger. Og det er jo dejligt at se. For et eller andet sted, så kan man sige, at det her det er en 4. klasse, jeg har med. De er så lige på kanten til det der med, hvornår leger man, og hvornår er det for pjattet at lege. Hey! Hvad skal vi gøre? Vi bliver nødt til at stoppe dem. Ja? Jeg er en candyflossen. Ja, vi kan gøre et eller andet med candyflossen. Hvad siger du? Jeg vil folk sprutter, hvis vi fylder det på. Folk sprutter? Ja. Har I prutter i jer, så I kan prutte på candyflossen? Kom, vi skal gå stærkt. Jamen skynd jer nu, der kommer en flyver lige om lidt, tror jeg. Okay, så husk historien. Nej, en rutsjebane. Ja, en rutsjebane. Og så med en flyver. Med en flyver. Med de syge mødre. Og så røg de der børn, der er nede på rutsjebanen. Nede på rutsjebanen, ud på vippen. Og så røg de ned i den bruttede candyfloss. Så i morgen skal vi jo så koble den til Lokalhistorisk Arkiv, hvor de så kommer med rundt. Hvad var det nu, I gjorde for at redde babyerne i går? Ja? Prøvede i en hæk. I pruttede i hækken? Det var godt nok spændende da. De gamle dage, det hus, det er jo bygget for næsten 100 år siden.
Og dengang, der havde man jo ikke telefoner, sådan nogle mobiltelefoner, som I har i dag. Så derinde, der havde man en telefoncentral, og så ringede man ind til centralen, som var herovre. Og så sagde den dame, hun hed Musse dengang, eller mamma, og så råbte hun, Gorup! Og så var det en i den anden ende, der sagde, ja, det er Hans Jensen ude fra Stolbro. Jeg skulle gerne snakke med Rasmus i Elstrup. Birgit, hvordan var det med hende her Musse, eller mamma? Kunne hun høre, hvad der blev snakket om? Jeg tror, hun kunne høre det hele. Hun vidste alt, hvad der foregik. Vi har det her fly, der kommer. Ja? Det kunne være, det var et telefoncentralt hus, når det var, og de glædede af og på vippen. Så at det var telefoncentralens hus, som de brugte? Ja. Så Baba og Mamma, de boede inde i telefoncentralen herinde. Tror I, de kendte de til Sigurd Petersen? Det er deres kæledyr. Deres kæledyr? Krokodillen og slangen? Ja. Okay. Så nu spørger jeg bare, har Baba og Mamma, har de så haft nogle aftaler med det der fly med de syge mødre? Jeg synes, det har stor værdi for børnenes fantasi, at de kan få lov til at give slip. At de kan få lov til, at der ikke står en voksen bagved og siger, ej, nu skal du lige, og den vej kan vi ikke gå, eller det her, det er den ramme, der er sat. Altså, de får egentlig lov til at sprænge de her rammer, og gøre det, som der lige umiddelbart kommer ind i deres hoveder. Vi tør at være skøre med børnene, altså opfinde noget sjovt eller noget fantasi. Og jeg tror, jeg vil tage det til mig og undervise på sådan en lidt skør måde, ikke også? Ja.